Emma. Bliv ved med at lytte, Emma. Så taler jeg dig igennem. Jeg er hos dig. Giv slip nu. Men du må kun falde et lille stykke. Du skal blive i mellemtilstand. Du skal blive i mellemtilstand. Du må ikke forlade det svedenborgske rum. Og svar mig så, Emma. Det var godt, Emma. Det var godt. Nu må vi skynde os, Emma. Hold fast. Et blink for nej. To blink for ved ikke. Og tre blink for ja. Hiver de dig inden for lyset, Emma? Er der ikke smuk derinde? Nej, vi spilder tiden. Har du fundet hende, Emma? Nej. Skal du bruge et navn? Skal du virkelig bruge et navn, jamen? Afdeling. Y. Og A. Hvad skal jeg så spørge om? Hvor kan jeg få nogle oplysninger? Er der nogle steder, hvor jeg kan få nogle oplysninger? Jamen, hvor, Emma, er det her på hospitalet? Oh, hold fast. Hold fast, lille Emma. Hold fast. Alt på dette hospital har numre. Giv mig et nummer, inden du forsvinder herfra, Emma. Første siffer. 1, 2, 3, 4, 5. Og andet siffer. 1, 2, 3, 3, 2. Tak, Emma. Det var pænt af dig.